Jeg hedder Flemming Søren Petersen, og jeg er træskomager og har forretningen Søren P. Træsko, som ligger i Søborg nord for København. Jeg har lært det gennem min far, som var træskomager her. Han startede her i 1925, hvor jeg så overtog det i 1969. Og det er som sådan ham, der har lært mig det. Så har jeg været på skofabrik og lært om læder, og jeg blev uddannet skotøjstilskærer. Og det kan jeg jo selvfølgelig så bruge til det, jeg er i gang med nu som træskomager. Men ellers så er jeg jo det, der hedder autodidakt. Ja, så er de blevet bløde. Nu har de ligget i vand i en 10 minutter til et kvarter. Og nu skal jeg jo så se at have sat en træbund under dem. Ja, jeg har jo mange forskellige arbejdsredskaber, men det vigtigste, det er vel i realiteten mine hænder, for uden dem, så kunne jeg jo ikke lave noget af det. Så det må det vel være, men jeg har jo mange rekvisitter, jeg bruger sammen med mine hænder. Jeg vil jo byde på, at vi så lige snitsælger jeg vil tro en 2-3 par per dag. Men i forretningen har jeg jo så også andre ting, som jeg så også kan leve af. Jeg må nok erkende, at jeg kan ikke leve af at lave træsko i dag. Udelukkende. Men når jeg sælger sko ved siden af, og jeg også reparerer sko, så kan jeg få det til at hænge sammen. At være en af de sidste træskomager er jo faktisk lidt mærkeligt, når jeg tænker på, da jeg startede i sine tider, at vi var så mange. Der havde jeg jo ikke drømt om, at jeg skulle måske gå hen og blive den sidste, der er tilbage. Så det er da lidt underligt. Det var et par 45 træsko med bagkappe. Værsgo.